Fuck, man. Jeg kan ikke finde lejlighed til en god pris. Og den her, det kunne godt ligne noget. Men jeg har sgu ikke råd til den, for helvede. Jeg har ikke penge til det der. Jeg skulle nødt til at få et job. Føtex. Det kunne godt være mulighed. Varehus. Nyborg. Lukkeindsvarlig. Det ville sgu passe perfekt til mig. Så går jeg bare i gang med den ansøgning. Så er jeg sgu endelig færdig. Den ser god ud. Fuck, jeg håber selv, men I godkender den, mand. Jeg har virkelig brug for pengene. De er sygt fede, de her bukser, mand. Hold kæft, jeg kan godt have dem. Det er sat med mange penge, men jeg tror snart, jeg skal have et arbejde. Det kan være, der ligger en Føtex i området måske. Der kan jeg godt arbejde. Vælg varehus. To stillinger, det er jo perfekt. Og en lukkeindsvarlig, det gad jeg godt at prøve. Jeg magter ikke engang at lave ansøgning. Jeg får bare ChatGPT til at lave det. Ja, det må være fint nok. Lad os se, om vi har fået nogle nye ansøgninger. Der er også kun nogen. Men har han ikke engang givet at skrive den selv, eller hvad? Ja, vi har sgu brug for en arbejder, så jeg indkalder ham sgu. Det ser sgu god nok ud. Ham indkalder jeg sgu lige til jobsamtale. Nu er klokken endelig 14. Nu skal jeg til jobsamtale. Jakob? Ibrahim. Jeg sidder her med din jobansøgning, og den ser sgu fin ud. Jeg kan se, at du har gjort det umage, så jeg vil lave en mail til dig inden for de næste 14 dage, og så kan du se, om du får jobbet. Mange tak, Jacob. Ej, det var fedt, at jeg kan komme ind til jobsamtale. Så, nu er klokken endelig blevet 16. Det er tid til min jobsamtale. Nej,
Jeg har valgt at tilkalde dig til samtale, fordi at vi mangler nogle medarbejdere her i Føtex. Og ud fra hvad jeg kan se, så er du faktisk den eneste gode, der er kommet. Så selvom dine ansøgelser ikke var så gode, så får du jobbet alligevel, fordi ham den anden han kom, han var ikke lige en kunstner også, der kom, så får du sgu jobbet. Det er bare i orden, Jacob. Tak for det. Det er så lidt, Morten.